Jeg synes, vi har gjort, hvad vi kunne på banen. Man kan så sige, at i og med, at vi bliver nummer 32, så har vi ikke formået at stå distancen i forhold til, hvad en målsætning var, da vi tog hjemmefra, hvor at flere spillere har taget top 10. Men som jeg hele tiden har sagt, så må vi tage en kamp ad gangen, og så se, hvor det er bare hen. Men jeg synes, vi har formået at vise, at vi på banen sagtens har kunne følge med de store nationer, men det ligeledes har været stolpe ud. Og det har også fået bevist over for spillerne, at til et VM, der er man simpelthen nødt til at være helt klar fra starten af. Og det nytter ikke noget, at man kun ligger på en 80%, når dommerens fløjte lyder. Så det tror jeg sådan lidt har gjort sig gældende nogle gange, hvor at varmen, indtrykkene har også spillet os et pus, og nogle har måske været lidt overrasket også over niveauet, og de har fundet ud af nu her, jamen altså, man er simpelthen nødt til at stå sammen fuldstændig, og der er ikke tid til, eller der er ikke råd til de helt store fejl, hvis vi skal være med op i medaljen. Nu har du været sammen med spillerne i rigtig mange måneder. Hvordan føler du det, at de har rykket sig, siden du udtog dem en gang i starten af 2009? Ja, man kan sige i hvert fald, at vi ikke har vundet på banen, har vi vundet uden for banen. Og den positive forandring, de har taget, det har jeg ikke oplevet med noget landshold tidligere faktisk. Vi intensiverer selvfølgelig forholdet hele tiden, og det har der også været i år. Men jeg synes i den grad, at den forandring, de har skabt der, det er helt utroligt. Altså, det er jeg meget stolt over på deres vej. Og hvad sker der så nu, når I kommer hjem? Slipper I dem, eller bliver I ved med at arbejde sammen med dem? Nej. De bliver bestemt ikke sluppet. Vi er slet ikke færdige nu. Landsholdet 2009, det stopper først til december, hvor at de forhåbentlig får deres diplom. Og vi skal have noget afslutningsfest, men vi har nogle opgaver foran os, når vi kommer hjem. Der er stadigvæk træningslejre, og der er stadig kampe, som skal spilles. Der er en masse brobyggende arbejde. Nogle er på vej i beskæftigelse, og nogle er på vej i bolig. Nogle er lige kommet i bolig, og kunsten er jo ikke at nå toppen. Kunsten er jo at blive der, eller kunsten er jo heller ikke at blive clean for mange af dem. Det er jo også at forholde sig clean bagefter. Så der ligger helt klart et stort arbejde stadig, både på og uden for banen, og det ved jeg, at spillerne også stadig glæder sig rigtig meget til.